og velkommen til min film. Jeg har besøg, og så tog jeg lige min kamera frem og begyndte at filme og så videre. Ja. Det første, jeg bruger, er de her farver. Du kan også selv vælge farver, men jeg valgte selvfølgelig blå og gul. Og salt skal jeg bruge, og en gaffel, simpelthen. Og en skål. Jeg kommer til at begynde, så jeg har allerede lavet det. Og du begynder med at hælde salt, Du hælder salt ned i skålen, og så tager du lidt farve af to, først blå, og så skal det bare røre rundt i den, og så kommer der farve. Så henter jeg lige et glas, I skal bruge det med. I kan også tage den mindre, men jeg tager den her. Jeg tror på mig selv og har en god selvtillid. Men så er jeg tilbage, og jeg har et glas med. Jeg har lavet gul, der er lidt spildt i. Vi ses så held og lykke med et eller andet, I skal. Men jeg skal sove nu. Klokken er mange.